Godt. Lad os starte med at finde ud af, hvordan de regulære udtryk ser ud. Og når jeg taler om regulære udtryk, så taler jeg altid om regulære udtryk over et eller andet alfabet. Så jeg taler her om regulære udtryk over alfabetet sigma. Og jeg vil nu præsentere det regulære udtryk. Dem har vi her. Så over i den side her. Regulært udtryk. R. Og over i den side her. Sproget betegnet. Et regulært udtryk R. Det kalder vi for eller R. Og der er tre slags basisudtryk, som vi skal have fat i. En slags basisudtryk, det er A. Vi skal have et regulært udtryk A for hver eneste tegn i vores alfabet. Og sproget betegnet af A, det er bare det lille sprog, der består af den ene streng, der hedder A. Et andet basisudtryk, jeg har, det er Ø. Og Ø, sproget betegnet af Ø, det er bare det tomme sprog. Og det sidste basisudtryk, jeg har, det er epsilon, og sproget betegnet af epsilon, det er sproget bestående af den tomme streg. Så det her, det var mine basisudtryk. Så har jeg også nogle sammensatte udtryk her under stregen. Og de sammensatte udtryk, dem er der som sagt tre af. Hvis jeg har R1 og R2, til at være regulære udtryk, så kan jeg sætte et foreningstegn imellem dem, når man tager sig rundt om. Og hvad er det for et sprog? Det betegner jo, hvis LR1, det er sproget betegnet R1, og LR2, det er sproget betegnet R2, så er sproget betegnet af det her foreningsudtryk, det er foreningen af de to sprog. Det er ikke så overraskende. Jeg kan også, hvis jeg har to regulære udtryk, R1 og R2, så kan jeg sætte en cirkel imellem dem, og parentes rundt omkring. Og sproget betegnet af det her cirkeludtryk, det er konkatenationen af sprogene betegnet R1, og sproget betegnet R2. Og så kan jeg også, hvis jeg har et regulært udtryk, så kan jeg sætte en parentes om det, og så en stjerne udenpå. Sproget betegnet af stjerneudtrykket, det er sproget betegnet af R, stjerne. Så der er en vis lighed, og det er helt bevidst, at der er den her pæne sammenhæng. Kort og godt, opbygningsreglerne for regulære udtryk, de svarer meget pænt til de tre regulære operationer, som jeg har på sprog, og som jeg talte om sidste gang, forening, konkatenation og stjerne. Allerførst, lad os lige prøve at se på nogle eksempler på regulære udtryk. Lad os starte i det helt små. Sådan et regulært udtryk som 1. Jamen, det betegner sproget bestående af en lille streng 1. Sådan noget som 1, 0. En parentes om. Jamen, det betegner så sproget betegnet af 1. Og det er 1, konkateneret med sproget betegnet af 0. Og det er så bare det lille sprog 1, 0. Hvis jeg vil skrive sådan noget som sproget bestående af alle de strenge, som består af 0 eller flere forekomster 1, 0, så kan jeg skrive det som 1, 0, stjerne. Det er sproget. Ja, epsilon, 1, 0. 1-0-1-0, 1-0-1-0, 1-0, og så fremdeles. Jeg kan selvfølgelig også give mig til at kombinere opbygningsreglerne for regulære udtryk, så kan jeg skrive sådan noget som 0-0, forenet, 1 stjerne, det er alle de strenge, som enten er 0-0, eller et vilkårligt antal etter. Så det er sproget 0-0.
epsilon 1, 1, 1, 1, 1, 1, og så videre. Mange gange, så får man lyst til at forkorte de regulære udtryk, når man skriver dem op. Der er jo vældig mange parenteser, jeg er allerede blevet lidt træt af at skrive parenteser, kunne man se. Og jeg er allerede begyndt at undlade at skrive bolle. Her skulle jeg egentlig skrive bolle, og her skulle jeg skrive bolle, og her skulle jeg skrive en bolle også. Det har jeg ikke gjort. Mange gange, så udlader man de her cirkler, og også diverse parenteser. Så hvis jeg havde for eksempel det regulære udtryk, et stjerne, bolle 0, det forkortes tit, som et stjerne 0. Så jeg vil tillade mig at gøre det den videre præsentation her. Lad os prøve at tage nogle flere eksempler, og lad os bare sige, at vores alfabet, det stadigvæk er 0, 1. Lad os prøve at kigge på sproget af alle de strenge. Der har et ulige antal 0, eller slutter på 1, 1. Og hvordan kan det se ud? Jo, de har et ulige antal nuller. Så her vil jeg sige, at der kommer et vilkårligt antal 1'er først. Så skal der komme et 0. Og så kan der komme et lige antal nuller. Så først skal der komme et vilkårligt antal 1'er. Så kommer der et 0. Derefter kommer der et vilkårligt antal 1'er. Så kommer der et 0. Et vilkårligt antal 1'er. Det kan jeg så gøre vilkårligt mange gange. Eller vi tænker på forening som eller, så kan det være 1 eller 0. Vilkårligt mange gange, det betyder, her kommer der en vilkårlig streng, og så slutter vi med 1, 1. Og et andet eksempel, det kunne være sproget af alle strenge af længde 3. Jo, det kan jeg skrive som 1 for 1 og 0, konkateneret 1 for 1 og 0, konkateneret 1 for 1 og 0. Et tredje eksempel kunne være sproget bestående af alle strenge, der begynder med 0. Det kunne jeg skrive som 0. Konkateneret med 1 for 1 og 0. Stjerne. Her har vi opdaget, at sproget bestående af alle strenge over vores alfabet, skriver jeg typisk sådan her. Godt. Se nu eksempler på regulære udtryk. Det er en god og kraftfuld notation, som vi kan bruge til at beskrive regulære sprog. Og som vi skal se i de kommende afsnit, så kan de regulære udtryk beskrive præcis det regulære sprog. Hverken mere eller mindre.